der kun 2 dage tilbage til juleaften, så husk nu lige at holde ved her den 22. og den 23. hvor vi skal give den ekstra meget gas og køre rigtig effektiv træning, intensiv træning, sådan så vi med god samvittighed kan fejre juleaften. Som sagt, så kører vi i både her i dag og i morgen, hvis vi laver træningsprogrammer til jer, men så holder vi selv juleferien den 24., den 25. og den 26. Så har vi jo weekend, og så er vi tilbage igen mandag den 29. til jer med et rigtig skarpt træningsprogram. Jeg kan måske godt afsløre, at vi har en lille januar-challenge i ærmet til jer. Jeg kan ikke helt fortælle, hvad det er endnu, men jeg glæder mig til at afsløre spoiler. I kan også lade være med at komme hele vejen ned, men bare komme halvvejs ned. Bare pas på, at I ikke hænger i ryggen, bliver ved med at have en ret og lige ryg. Næste øvelse, der kommer vi ned og placerer hænderne i gulvet. Så sender vi af med fødderne på én gang. Hopper tilbage, hopper ind igen, ud igen, sparker med strakt ben ud til siden. Lige cruncher sammen her, så godt vi kan. Hopper ind igen, hopper højt op i luften. Igen hopper ud, ind, ud og sparker ud til siden, tilbage, hop op. I kan selvfølgelig bryde den her ned ved at placere hænderne i gulvet. Gå tilbage, gå ind, gå ud igen, spark, gå ind, rejse op og hop. De sidste to øvelser, det er faktisk samme, bare på modsatte side. Så vi starter lige her med venstre arm i gulvet. Vi placerer albuen lige under skulderen. På helt underarmen i gulvet. Prøv så vidt muligt at håndfladen nogenlunde placeret i gulvet. Fødderne skal vågne på hinanden. Placer dem. Viser kanten af skoen her er i gulvet. I kan faktisk godt bøje benene lidt her, så det kommer op. Strækker jeg fuldstændig ud. Pres hoften med frem, så det ikke knækker tilbage og hænger her. Man er helt udstrækt. Så laver I først en side dip, så I kommer ned med hofterne. Presser dem op, og herfra kører det ene ben lige op i luften, ned igen, sparker frem og rør med samme fod og hånd, kom op og fortsæt. Næste øvelse er den samme som forrige, bare på modsatte side. Jeg vil lige forklare nogle nemmere variationer. Det er hårdere at ligge nede på albuen her fra siden, så I kan godt komme op på armen, men det er til gengæld bare lidt hårdt for skulder og armen, så kan I justere lidt det imellem, hvis det bliver for hårdt. Igen, lav et dip, op med benet, ud og ram. I kan også godt komme ned, hvis det er helt galt, og sætte det ene knæ i gulvet. Stadig have det andet ben strakt. Lav en dip, op med benet, spark frem.